dag i YouTube. I dag skal vi hydro-dippe. Den her video er en reklame for de nye Space Jam samlekort, som man kun kan få i BR, Føtex og Bilka. De er mega fede, og derfor skal vi lave noget mega fedt i dag. Vi skal hydro-dippe en basketball. Wow, Mark, er du sindssyg? Du kan da ikke kaste den efter mig. Har I nogensinde set den film, der hedder Space Jam? Ja, den har jeg set. Jeg tror, jeg har set den 100 gange, Lakse. Mark, det handler ikke om, hvem der har set den flest gange, og jeg har nok også set den 101 gange. Jeg tror, jeg har set den 102 gange, Lakse. Nej, du har ikke. Nu siger du det. Det er slet ikke det, det handler om, Mark. Space Jam er en mega, mega fed film, og den handler om en professionel basketballspiller, som skal spille den vildeste basketballkamp med Looney Tunes. Det er den tasmanske djævel og Tweety og Snoop Snoop, Daffy Duck og alle de andre fra Looney Tunes. Det er en virkelig sej film, som er en blanding af tegnefilm og så rigtige mennesker, der spiller sammen. Det er mega, mega sejt. Og nu kommer der altså en ny film, som hedder Space Jam A New Legacy, som er med LeBron James. Og derfor kan man lige nu i Føtex, Bilka og BR få de her helt vildt seje Space Jam samlekort i en begrænset periode, som man skal også lige skynde sig, har jeg fået at vide. Jeg har fået en hel masse, som jeg har tænkt mig at pakke op, og så har jeg fået den her. Det her er måske den fedeste bog til at samle sine Space Jam kort i. For det første, fordi den er fuld af helt vildt mange forskellige seje tegneopgaver, som man kan lære at tegne de forskellige Looney Tunes figurer. Og, har du set noget vildt? Hvad? Er du klar, Mark? Ja. Du er slet ikke klar. Jamen... Den kan lyse! Er det ikke vildt? Ved du, hvorfor den her bog kan lyse, Mark? Nej. Det er, så man kan lære at tegne alle de forskellige Looney Tunes. Det er et lysbord. Nogle af kortene er sådan nogle helt særlige hologramkort. Og så kan man tage sådan et kort, lægge det oven på lysbordet. Og så bare lige tage et stykke papir ovenpå, og så kan man se igennem og lære, hvordan man tegner de rigtige streger. Det er mega smart, og det giver mig mega meget lyst til at tegne. Så jeg tænker lige, at vi skal starte med at tegne nogle forskellige tegneopgaver fra den her bog, så jeg sådan lige kan blive inspireret omkring Space Jam og Looney Tunes. Og bagefter, så går vi udenfor og hydro-dipper nogle basketballs. Jeg har nemlig tænkt mig at lave den fedeste basketball med hydro-dip, og bagefter har jeg tænkt mig at male ovenpå den sejeste Space Jam Looney Tunes tegning. Og så er der en af jer heldige kartofler, som kan vinde den basketball og en hel masse andre fede præmier. Blandt andet noget rimelig lækker tegnegrej. Hvis du gerne vil være med i konkurrencen, skal du se med til allersidst i den her video. Og lige husk at like den her video, og lad os så komme i gang med at tegne. Jeg har tegnet Snor Snup, og jeg troede, det var svært at tegne Snor Snup, men det her, det var ret nemt. Det er en fed opgave. Jeg kan ikke nå at løse alle tegneopgaverne i den her video, fordi der skal også være noget til jer at lave, når I går ned i Føtex eller Bilka, eller BR sammen med jeres forældre og henter en af de her bøger. Så skal vi ikke komme i gang med at lave noget hydro-dipping? Vi er kommet udenfor. Jeg har mine basketballs, og det her er mit hydro-dipping setup. Jeg har en balje med vand, og så har jeg en masse spraymaling, og så har jeg noget malertape, som jeg har tænkt mig at bruge til, som I kan se her, at maske nogle af felterne på basketballen af. Det gør jeg lige, og så skal de spraymales hvid, inden vi går i gang. Så skal vi lege med spraymaling. Men inden vi gør det, så lad os lige få styr på sikkerheden. Hvad? Hvorfor har du høreværn på? Hvad siger du mig? Hvorfor har du høreværn på? Det er måske lige overkanten. Vi starter med at male de to basketballs helt hvide. Grunden til at starte med at male basketbolden hvid, det er fordi jeg vil rigtig gerne have min hydro-dipping til at se super sprød og sej ud i farverne. Og det gør man altså bedst på en hvid baggrund. Den her har jeg malet helt hvid med spraymaling, og den her har tape på, men hvor der er hvid indenunder. Så der er nogle fede flader, man måske kan male på bagefter. Vi starter med tre farver. Gul, rød og sort. Mark, kig lige, hvor vildt det ser ud. Jamen, det ser for fedt ud. Jeg har taget en pind, en helt almindelig pind, og nu kan man sådan lige prøve at blande malingen lidt og lave sådan nogle spiraler. Tricket er, at det, man hydro-dypper, det skal komme langsomt ned under vandet, og når man så er nedenunder, så skal man ligesom lige ryste, så al malingen forsvinder fra vandoverfladen, så man kan få det op igen, uden det klistrer mere fast. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal holde den her basketball. Jeg må gøre det her helt ude i enderne. Jeg gør det nu. Det gør det. Ej, det er svært. Der er jo luft i basketballen. Nej, hvor ser det vildt ud.
Den ser for vild ud. Og prøv lige at se her på bagsiden, den er blevet helt lyserød, fordi at det er som om, der var ligesom ikke nok maling, så alt maling sidder på forenden. Det der skal ske nu er, at den her lige skal have lov at tørre godt og grundigt, før kan vi ikke arbejde videre med den. Så jeg stiller den lige så forsigtigt her på tæppet, og så lader vi den lige lufttørre. Vi gør det igen! Den her gang har jeg tænkt mig at bruge nogle lidt andre farver. Blandt andet den her guld spraymaling og den her metallic lilla spraymaling, som jeg har fundet. Jeg tænker, at de her to sammen med sort og hvid kommer til at se mega sejt ud. Meget sådan sportsagtigt og basketagtigt. Det tror jeg faktisk vil passe ret godt til Space Jam. Nej. Prøv lige at se den farve. Oh, se, hvor fedt det ser ud, Mark. Det ser crazy ud. Lad os dyppe den her i. Det her ligner noget værd og miskmask. Jeg ved ikke, om det er guldmalingen eller den der lilla metallic maling, der gør, at det ikke virker. Så jeg tror lige, jeg prøver nogle af de andre farver, og lad os lige prøve igen på endnu en basketball. Den er for lige lov at tørre. Hvem ved? Den her gang, så kommer der virkelig mange farver. Det ser virkelig fedt ud. Gør det ikke det, Mark? Det ser mega fedt ud. Tror du, man kan hydrodippe andre ting end basketballs? Hvad med en lille Looney Tune? Nej. Tror du ikke, jeg tør? Hvad? Tror du ikke, jeg tør? Jo, det er jo det, jeg er bange for. Jeg er bange for, at du tør. Jeg gør det. Jeg gør det, så ser vi, hvad der sker. Er du klar? Jeg har selvfølgelig glemt, at bamser ikke kan tåle at blive våde. Mark, se nu, hvad du har fået mig til. Det var din idé at gøre det. Det var din idé. Det ser faktisk meget fedt ud, den her. Men jeg tror ikke, jeg vil anbefale, at du hydrodipper dine Looney Tunes bamser. De er altså lidt sødere, når der ikke er maling på. Men vi lægger lige den her til tørre, så kan det være, at den kan blive rask igen. Helt ærligt, Mark. Nu fik du mig til at hydrodippe en af mine bamser. Nej, det var ikke min idé. Det var din idé. Jeg gjorde det, fordi du synes det var sjovt, Mark. Så nu kan du godt hjælpe mig med at skaffe en ny bamse. Altså, måden det virker på er, at når man er nede i Føtex eller Bilka eller BR, og ens forældre handler ind, så kan de få nogle samlekort med, og dem kan du så få. I hver pakke er der 4 forskellige klistermærker, og et af dem, det er sådan en lille bitte guldmønt her. Kan du se den, Mark? Det er den her. Dem skal du samle 5 af til mig, så jeg kan komme ned og købe en ny bamse. Kan du ikke smutte ned i Føtex og lige handle ind eller et andet? Jeg kan godt bruge noget nyt toiletpapir. Vi er slet ikke færdige her. Jeg mangler en bamse nu jo! Skal vi bare lave videoen færdig, uden jeg har alle bamser? Hva? Ja. Yeah. Okay, vi laver en basketball mere så. For film, Mark. Hvis du godt kunne tænke dig at prøve at hydrodip derhjemme, så kan man jo faktisk gøre det ret nemt. Du skal måske lige have en voksen med, hvis du ikke er særlig gammel. Og hvis du så ikke lige har en splinter ny basketball at hydrodippe, så kan du jo gå i genbrug og så finde nogle gamle ting, som er billige, som du kan teste af på, så du ikke kommer til at ødelægge noget dyrt og fint, du har hjemme i skabet. Det er i hvert fald rigtig sjovt, og det bliver de flotteste, vildeste mønstre. Jeg kunne aldrig have tegnet det der mønster, for det ser så mega fedt ud. Jeg gør sådan her, så jeg kun holder der, hvor der er tape, og så kan jeg presse den ned i vandet lige så forsigtigt. Nej, hvor ser den vild ud. Nu forstår jeg godt, hvorfor Mathias Ong, han laver alle de sko og hydrodipper dem. Det ser alt for sindssygt ud. Smid lige et subscribe til den her kanal, hvis du synes, det var sjovt at se med indtil videre. Og lad os så lige få de her basketballs, de skal tørre ude i solen, mens jeg rydder op. Og så skal vi tilbage ind i studiet, hvor vi skal have malet på basketbolden og snakke lidt mere om den konkurrence, hvor du kan vinde den fedeste præmie fra Bilka Føtex og BR. Vi er kommet indenfor igen. Vi har den ene her, som er blevet mega fed på den her side. Og så den helt lyserød på den anden side, fordi den var spraymalet hvid først. Vi har også den anden basketball her, og den her har jo noget tape på, som vi skal have taget af, inden at det størkner helt fast. Lad os lige gøre det, og så se, hvordan den ser ud. Er du klar, Mark? Ja. Wow. Hvor er det mega fedt. Den her, den er sådan lidt mere lava-ildagtig tema, og den her, den er mere sådan rum. Galaxy-agtig på en eller anden måde. 2 hours later. Sådan der, så kan man gøre. Laks. Ja, altså, du kan ikke... Hvorfor sidder den der? Jeg har pakket en hel masse klistermærker op, og så har jeg ligesom tænkt mig at bruge alle de her forskellige billeder til at blive inspireret til at lave en tegning, som skal på den her basketball. Her ser det mega fedt ud, men på bagsiden er der ligesom ikke så meget maling, så derfor tænkte jeg, at her kunne jeg male en eller anden fed collage med Looney Tunes og et stort Space Jam logo. Lad mig lige lave en skitse. Min skitse,
Og den har jeg tænkt mig at male over på den her basketball, så det bliver den fedeste basketball i hele universet. Men det kommer til at tage sindssygt lang tid at male det sidste. Så inden jeg går i gang med at male, lad mig lige forklare, hvordan du kan være med i konkurrencen og vinde den her hydrodippede basketball og en hel masse andre lækre præmier. Hvis du vil være med, så skal du nemlig også tegne en Looney Tune. Du kan vælge mellem at tegne Snor Snup, Den Tasmanske Djævel eller Peter Gris. Du må helt selv bestemme, hvordan du har lyst til at tegne de her Looney Tunes. Men jeg kan virkelig anbefale, at du smutter ned i din lokale Føtex, Bilka eller BR, og så får nogle samlekort og måske den her mega smarte tegnebog, så du kan få en masse inspiration til din tegning. For at være med i konkurrencen, så skal du sende et billede af din tegning til min Instagram-profil. Den hedder Lakserytteren, og hvis du ikke selv har Instagram, så kan du helt sikkert få hjælp af din mor eller far eller søster eller storebror eller et eller andet. Det finder du helt sikkert selv ud af. Og så kan du altså være med i konkurrencen om den her basketball, som jeg maler på, og en mega lækker præmie, hvor der er over 1000 kroner i værdi af tegnegrej. Mega, mega, mega sejt. Alle regler for konkurrencen, de står ned i beskrivelsen, så dem kan du lige tjekke ud sammen med dine forældre, og lad mig så komme i gang med at male. Lakse, jeg tager altså hjem nu. Hvad? Vi er slet ikke færdige. Nej, men jeg har været her hele dagen, Lakse. Så kom du tilbage, når jeg er færdig med mig. Vi ses bare, Mark. Ja, vi ses. Hvis du ikke gider være, så er det også bare lige meget. Ja, farvel. Jamen, det er også fint nok. Nej. Vil du ikke have nogen længere? Jo. Jamen, du kan selv købe dem nede i Føtex, så. Eller Bilka, eller... Vi ses i morgen. Vi ses. Lad os komme i gang. Efter at have malet en time, er, at jeg har fået lavet alle fladerne. Jeg startede med at male hvidt, så farverne de nemmere kunne ses. Og så har jeg malet farve på farve på farve på farve. Og nu skal vi i gang med at lave nogle flere detaljer. Det er lige omkring midnat lige nu. Jeg har malet hele dagen. Det eneste, der lige mangler, det er, at den skal have sådan en gang spraymaling her, som faktisk er sådan noget lak, man putter uden på malingen og spraymalingen, så det holder lidt bedre. Jeg tror ikke, man kan spille basketball med den her, når den er helt færdig, fordi malingen ville falde af. Men den er blevet meget flot, og jeg kan ikke vente med at vise jer den. Så måske skal vi bare sige, velkommen tilbage! Det er en ny dag og en ny flot skjorte. Er I klar til at se den nye basketball, som en af jer vinder i præmie lige om lidt? Den magiske, hydrodippede, customized af mig basketball. Er du klar, Mark? Jeg er så klar. Okay, så 3, 2, 1. Tada! Roll the clips. Kartofler kommer til at vinde den her basketball, som jeg har malet. Og det er ikke det eneste, du vinder. Fordi prøv lige at se på det der billede. Alt det der tegnegrej og Space Jam ting, dem vinder du også. Det bliver den vildeste Space Jam tegnepræmie, som du kan vinde. Og måden, du er med i konkurrencen på, det er altså ret nemt. Det eneste, du skal gøre, er at tegne en af de her tre Looney Tunes figurer. Peter Gris, Snor Snup eller Den Tasmanske Djævel. Og så skal du sende et billede af din tegning til mig på Instagram. Så er du med i konkurrencen. Jeg håber, jeg har lyst til at deltage, og jeg håber, jeg synes, det var sjovt at kigge med. Det er bestemt ikke sidste gang, vi hydrodipper her på min kanal, fordi det er altså blevet et virkelig fedt resultat. Hvis du har lyst til at se mig male nogle andre ting, så kan du klikke på den her video, eller du kan klikke på den her video for at se noget fuldstændig tilfældigt. Og så må du bare have den dejligste dag. Vi ses igen på næste fredag. Hej! Wow.